Jeg savner kongen af Rømø, men jeg får lov til at følge lidt med i, hvad de laver, når de ikke er konger, men helt almindelige danskere i et helt almindeligt job. Min pik er hård, som en umoden avocado. Som dens nede i grøn afdeling. Så er jeg blevet sømand, og jeg havde håbet, skibet var lavet med fisk. For når sømand går i land, så ved man, at det kilder alle de rigtige steder. Man kunne godt have fortalt mig, at man skulle være på havet i 12 måneder, før man får lov til at kaste anker. Det er den streg regning. Til gengæld har jeg fået mig min egen papegøje, og hvis pappedrengen vil have sukker, så skal han blive smurt ind i sukker. Helt sikkert. Jeg tager værker for. Det kilder de helt forkerte steder. Dolken, se op! Der foregår det, I kaster træ af min pækkerværks på der.